Bare dæk den af, gutter. Bare dæk den af. Bare dæk den af. Nej. Nej, undskyld. Nu, Kasper. Højre. Kom nu, Milo. Hvorfor kan vi ikke lukke de indkast? Milo, kom nu! Kom bare, Lukas. Dæk den inderste. Nedad, Simon. Hele vejen. Hold fart i bolden, Jonas. Hold fart i bolden. Jonas, rigtig stærkt arbejde. Jonas, bliv derovre igen. Bliv derovre. Gå til ham. Aftal, hvad I gør. Du skal ikke mure, mand! Det er jo 40 meter ud! Slagrømmet! Tag tilløbet, Allan. Er du opmærksom her, Christian? Milo! Kom igen, Allan. Det er godt, Christian. Bare hurtig omstilling på den rigtige side. Oliver, hurtigt ned. Milo. David ind. Ja. Kom næste gang, Allan. 17. Ja. Så bare tøjet af så. Mads, kigge, Mads. Hold øje, hvor du er, Mads.